fordi du valgte Hufflepuffs quidditch-hold. Vi vil gerne have, du forberedt til din første kamp, så vi starter med lidt træning. Lad os gå. Vores hold glæder sig til at møde dig. Malcolm Priest. Glæder mig at møde dig. Jeg er en af Hufflepuffs angribere. Denne kollegieudfordring handler kun om, hvordan man afleverer tromleren. Denne udfordring handler udelukkende om det at aflevere tromleren. Dine tre angribere kommer til at flyve en V-formation. Og mellem hver angriber vil du se en magisk ring. Disse ringe skifter mellem farven gul og grøn. Angriberne skal aflevere tromlerne frem og tilbage gennem ringen, mens de er grønne. Rager man forbi ringen, eller afleverer tromlerne gennem en gul ring, bliver ringen grøn, og en tidsstraf vil blive pålagt. Hej, det er simpelthen du hører. For at aflevere tromlerne skal du trykke på action-knappen. Brug kostelig-knappen for at retningsbestemme din aflevering. Du har slået kollegierekorden! Mit navn er Heidi McAvoy. Jeg angriber for Hufflepuff. Denne udfordring drejer sig om taklinger og om at skyde på mål. Dette er en mand-mod-mand udfordring mellem en af dine angribere og et spøgelse. Edgar Klotz er den spøgende, der har huseret på Quidditch-banen lige så længe nogen kan huske. Edgar var tydeligvis en rigtig god Quidditch-spiller i sin velmagtsfage, og han kommer til at flyve rundt på banen med tromleren, mens han undviger den angriber. Udfordringens mål er at takle Edgar, snuppe tromleren fra ham og kaste den igennem en af målringene. Edgar vil selvfølgelig ikke kun prøve at forhindre din angriber i at få fat i tromleren, men også prøve at forhindre dig i at score. Hej, det er Cedric igen. Undskyld, jeg forstyrrer. Tryk på action-knappen for at takle, og skyde-knappen, når du er i nærheden af målringen. Prøv så godt du kan. Du har slået kollegierekorden. Mit navn er Cedric Diggory. Jeg er anfører for Hufflepuff, og holdet søger. Denne udfordring drejer sig kun om det at være en søger. Jeg er sikker på, at du vil nyde den. Du vil se, at Diggory bliver nødt til at følge efter min kost slipstrøm, når vi forfølger den gyldne gråsborg. Dermed kan han samle nok energi til at bruge turbo, og dermed komme i position til at fange gråsborgen. Jeg smutter, når Diggory har nok turbo, så er det op til ham at gribe kostbogen. Brug action-knappen for at give dig selv en fartforøgelse. Og når du er tæt nok på den gyldne kostbog, så gør dit bedste for at gribe den. Du har slået kollegierekorden!
klar til en kamp mod Ravenclaw? Vi får se, hvor klar du egentlig er. Lad os spille om Quidditch-pokalen. Goddag derude. Det er Jordan her, rapporterende direkte fra et fyldt stadion her ved Hogwarts. Min bedste ven og Quidditch-amatørekspert, Seamus Finnegan, har sluttet sig til mig for at se dagens kamp mellem Hufflepuff og Ravenclaw. Takker og bukker lige. Dagens kamp skulle blive en sand gyser. McAvoy!
flot takling. Hej, vi lander over. Og det gyldne lyd er ankommet. Lad os se, om søerne kan fange det. Det her kunne blive sjovt. Hufflepuff er øverst.